Glæder du dig til din næste ferie? Hvad med din hund? Glæder den sig lige så meget? Send din hund på en rigtig god ferie, når du selv skal på ferie. På Hundefristedet ved Fjerritslev får din hund masser af plads at boltre sig på, sammen med andre legesyge hunde i de store udendørs aflukkede arealer. Den får god mad og sover trygt i et dejligt opvarmet rum. Din hund får sit livsferie på Hundefristedet ved Fjerritslev. Se hundefristedet.dk